så gå ind og vælge. Er der nogle punkter, som vi mangler at få på, hvis vi nu skal kigge på de her, der er stoppet? Vi kan faktisk godt flytte Emil over i progress. Ja, okay. Det er næste uge på 6. Vi har tænkt, at det var mega fedt at logoet var heroppe i øverste hjørne. Side 1 synes jeg, der er noget særligt ved. Jeg synes virkelig, der er nogle muligheder her. Der var et eller andet, der havde ikke helt fungeret. Det var mega sådan issue på den her til at sidde foran. Ja, jeg synes, den giver sådan lidt dynamik på siden. Ja. Det synes jeg, det er fedt lavet, det der. Hvad var problemet?